Hold nu kæft, mand. Bare luk røven, ja. Fortæl. Hvor sagde? Kære Sille og Trine, nej, kære Trine og Sille. Jeg vil bare gerne sige hjertelig tillykke med jeres bryllup. Og jeg er rigtig glad for, at jeres barn er blevet gift. Tak. Tak. Og jeg håber, at I vil være sammen for evigt og altid. Så har I ligesom givet løfter på, ikke? Ja. Så bare sige, at hvis I nu har nogle problemer, og I skal skilles og sådan noget, så kom til mig. Jeg bliver en parterapeut, ikke? Så kan I bare komme til mig. Præst og terapeut. Okay. Så kan I bare komme til mig. Jeg har hjulpet mange par videre gennem livet, hvis jeg har problemer. Må også bare hvem? Så det er lige meget til. Prøv her, det kommer ikke dig med, Martin. Du kæft for helvede. Du holder kæft. Jeg må tage roden. Skal vi lige gyde eksang for den der, var? Ja, og så vil jeg bare... Nu drikker en skål for Katrine og Silje, og deres bryllup i går. Skål! Skål og tillykke. Her fandme fester her hygge. Skål!